Her vil jeg forsøge Her bliver forsøget spytamylase udført. Formålet det er at undersøge enzymet spytamylases nedbrydning af stivelse. Spytamylase det er jo et enzym, et fordøjelsesenzym, som findes i spyttet, og det indleder nedbrydningen af stivelsesmolekyler til simple sukkerarter. Til forsøget skal der bruges nogle forskellige materialer, blandt andet en stivelsesopløsning på 0,2%, glukoseopløsning på 5%, en jod kaliumopløsning, så skal der bruges nogle pipetter og et bæreglas, et ur med sekundviser, og senere til at lave et vandbad skal der også bruges et måleglas og et bunsenbrænder, en træfod og et net. Først sker der det, at 2-4 ml spyt bliver hældt i et måleglas og fortyndet med postevand i forholdet 1:1. Så skal der bruges 2 reagensglas med hver 1 ml spytopløsning. Så den fordeles altså i 2 reagensglas. Nu skal der undersøges for tilstedeværelse af stivelse. Og her på plastikpladsen der er der nogle forskellige uddybninger. Og der skal en dråbe spytopløsning i det ene, og en dråbe stivelsesopløsning i det andet, en dråbe glukoseopløsning i det tredje, og i den fjerde skal der en dråbe vand. Herefter så tilsættes der nu en dråbe jod-kalium til hver fordybning, altså oven i den allerede anbragte dråbe. Og jod-kalium det er en opløsning der bruges til at påvise stivelse. Stoffet det går i forbindelse med amylosen i stivelsen og danner en mørkeblå farve. Og amylose det er et kulhydrat, som også består af lange kæder af glukose. Ud fra undersøgelsen af stivelses tilstedeværelse kan der drages den konklusion, at der i stivelsesopløsningen er stivelse, og at indikatoren virker. Man kunne tro, at jod-kalium også vil binde sig til glukose, og at glukoseopløsningen derfor også vil blive mørk, men jod-kalium kan ikke binde sig til så korte molekyler, som glukose jo er. Så skal der ske en prøve for enzymaktiviteten. I et reagensglas med 1 ml spytopløsning, der sættes der et vandbad over, og det opvarmes til kogepunktet, og derefter så afkøles det til cirka stuetemperatur. Imens så skal man blande 5 ml stivelsesopløsning med 1 ml spytopløsning i et lille bæreglas. 5 sekunder efter, altså meget hurtigt efter, så udtages der en dråbe, der undersøges for indhold af stivelse ved at tilsætte den her indikator af jod-kalium, og efter 30 sekunder så tilsættes der igen en dråbe af det her jod-kalium, og hvis der stadigvæk er stivelse til stede, altså hvis der stadigvæk bliver en mørk opløsning, så fortsættes der med at vente 30 sekunder og så prøve at tilsætte noget mere jod-kalium. Og der skal så angives tid og angives farve med hvor lang tid det tog og hvor meget jod-kalium der skulle tilsættes, før en opløsning blev helt klar eller gullig. Nu vil jeg beskrive hvad der sker med stivelsen ved tilsætning af spytamylase. Og jeg vil forklare hvorfor jodopløsningen skal tilsættes straks efter prøvetagningen. Spytamylase det er jo et enzym som nedbryder kulhydrat. Kulhydrat det er jo altså kæder af glukose. Nedbrydelsen af stivelsesmolekylet det sker ved at stivelse sætter sig på enzymets aktive sted, som nøjagtigt passer til stivelsesmolekylet. Det giver enzymet mulighed for at klippe binding mellem glukosemolekylerne over, således at stivelsesmolekylet spaltes til maltose. Tilsætningen af jodopløsningen skal ske rigtig hurtigt, fordi at enzymerne i spytamylasen arbejder rigtig hurtigt, og spalter derfor stivelsen til maltose rigtig hurtigt. Jodopløsningen den påviser altså kun kulhydrat i form af stivelse, og vi kan derfor ikke iagttage kulhydrat i form af maltose. Nu
er der altså snart tilsat jod-kaliumopløsning til alle fordybningerne. Og derfor kan vi nu iagttage forsøgets resultat. Forsøget det viser, at enzymet det denatureres, når det opvarmes til over 100 grader. Generelt så arbejder enzymer bedst under deres vante forhold i kroppen, nemlig ved 37 grader. Når et enzym det denatureres, så betyder det, at enzymet det ikke længere kan udføre sit arbejde, det mister altså sin egenskab. Og de fordybninger, vi ser i forsøget med de mørkeblå opløsninger, det er altså de fordybninger, hvor opløsningen stadig indeholder stivelsesmolekyler, og derfor kan jod-kalium-indikatoren stadigvæk påvise de her lange stivelsesmolekyler. De steder, hvor der er en gullig eller en klar væske, det er der, hvor at enzymet har virket, og stivelsen er derfor blevet spaltet fra de lange stivelsesmolekyler til maltose, og det er som sagt fordi, at jod og kalium går forbindelse med stivelsen. Et enzym, det er jo et protein, og aminosyre. Protein består af aminosyre, der er bundet sammen i lange kæder, og den måde det kan denaturere ved, altså som sagt ved at det mister sin naturlige funktion, det er ved at tertiærstrukturen det ødelægges. Og det vil sige, at hydrogen- og ionbindinger, som binder aminosyrene sammen til den lange kæde, de går i stykker. Og det er forskelligt, hvornår enzymer de denaturerer, men er temperaturen over 100 grader, så er de med garanti denatureret. For eksempel så er der nogle enzymer, der kan opretholde deres naturlige funktion ved en temperatur på helt op til for eksempel 90 grader, og det kan være de enzymer, der er i vaskepulver. Når de to monosakkarider, glukose og galaktose, når tarmen, er de blevet spaltet flere gange af enzymer, og nu skal de blot ud i tarmen og ud i blodkredsløbet. Først fra tarm til tarmslimhindens celler, og derfra ud i vævsvæsken. Så diffunderer de ud i kapillærerne, hvor de transporteres ind i slimhinderne ved at binde sig til samme transportprotein som natriumionerne. Den drivende kraft for denne transport, det er altså koncentrationsforskellen af natriumionerne i slimhinderne og natriumionerne i tarmen. Nu opstår der så en høj koncentration af glukose og galaktose i slimhinderne, og derfor transporteres de nu ud ved hjælp af en passiv faciliteret diffusion. Nu er glukose og galaktose altså ude i blodkredsløbet. Nu vil jeg ved hjælp af det her billede forklare insulins rolle. Glukosen den kommer ud i blodet, og dermed stiger glukosekoncentrationen i beta-cellerne. Det bliver registreret i bugspytkirtlen, som så sætter gang i, at de insulinholdige vesikler i beta-cellerne de smelter sammen med cellemembranen, hvorved at insulinet fra vesiklerne det frigives til blodet. Og vesikler det er en lille blære i cellen, som fungerer som en transportpartikel. Nu er udskillelsen af insulin til blodet altså sket, og det opfanger insulinreceptorerne, og de sidder sådan udbredt på muskel- og fedtceller. Og insulinet det sætter så gang i optagelsen af glukose ved at binde sig til insulinreceptorerne, og dermed så bliver der dannet nogle transportproteiner. Glukosemolekylerne de er nogle ret store og polære molekyler, og derfor så skal transporten ske ved en faciliteret diffusion ved hjælp af de her insulinfølsomme glukosetransportører, som sidder i cellemembranen. De her transportproteiner de transporterer glukosen ind i cellerne, og på den måde så sætter insulin gang i, at cellerne de kan omdanne glukose til glykogen, som så kan blive brugt til at opbygge glykogenlagre i f.eks. lever og muskelceller.